I dag vil jeg vise jer vores Velal-tøjsbiler til 499. Der er en Monster Truck her, og der er en Buggy her. Der er ikke så meget forskel på dem. Ikke andet end det er hjulene, karossen, og så er der lige en hækspoiler på Buggy'en her. De er fjulstrukken. De kører med kulmotor. De kan køre 35 km i timen. Man får et batteri med. Får et opladerkabel med til USB-port. Et lille stykke værktøj med. En manual, hvor man kan finde split-tegning af reservedelen, så man kan bestille på vores hjemmeside, hvis man skulle være uheldig, og ødelæg. Og selvfølgelig en sender, du får med. Det gode ved den sender, det er, at der er ST-trim, så man kan justere styretøjet, hvis det skulle blive lidt skævt. Og så er der den her knap ned, det er til at justere hastigheden, hvis den kører. Hvis du synes, den kører for stærkt, så kan du skrue op og ned for hastigheden. Så alle kan køre med den. Så det er lige fra 5 år op til 14 år, kan køre med den uden problemer. Opladeren, man får med, er jo en USB-lader her, hvor du putter den i opladeren. Så lyser den rødt, og så når du sætter batteriet til, så blinker den, når den lader. Når den holder med blink, og den lyser fast grøn, så er batteriet opladet. Og den har en køretid på 7 minutter til 10 minutter køretid, og en opladning på 2 timer. Hvis du skulle være uheldig og køre galt, knække en bærearm, en støttemotor, så har vi en masse reservedele på vores hjemmeside, som du kan finde numrene på vores katalog, og så søg på vores hjemmeside. Og vi har det hele på lager.